De siger, at Brasilien blev opdaget i 1500, hvilket er mærkeligt, for millioner af mennesker boede allerede der. Opdagelse eller invasion, det afhænger af hvem der fortæller historien. Før nogen karavel overhovedet dukkede op i horisonten, pulserede det område, vi i dag kalder Brasilien, allerede af liv. Tætte skove, enorme floder og millioner af mennesker, der levede der. Før europæiske kort fandtes, kendte oprindelige folk allerede hver sti, hver flod og hver årstid. Landet blev ikke opdaget, det var allerede et forfædres hjem. Det anslås, at millioner af oprindelige folk boede i disse områder. Hundreder af forskellige folk, forskellige sprog og komplekse kulturer beboede det, som senere blev kaldt Brasilien. For dem, der boede her, var skoven marked, apotek, skole og ly. Området fungerede helt fint, uden behov for europæiske konger, der gav ordre. Men i år 1500 dukker noget op i horisonten. Hvide sejl krydser Atlanterhavet. For portugiserne var det udforskning, for dem, der boede her, var det begyndelsen på et brutalt sammenstød. Da Pedro Álvares Cabral ankom, fandt han ikke et tomrum. Han fandt landsbyer, kulturer, traditioner og millioner af mennesker, der levede i et område, som allerede havde ejere. De første møder virkede venlige. Udvekslinger fandt sted. Spejle for træ, redskaber fra arbejde. Det lignede handel, men snart ville det blive klart, hvem der bestemte. Portugal indså hurtigt værdien af det land. Pau-Brasil blev en besættelse i Europa. Den brasilianske skov begyndte at blive til rød farve til adelens tøj. Udnyttelsen voksede. Træer faldt, laster krydsede havet, og den røde farve fra Pau-Brasil gjorde europæiske købmænd rige. Men træ var ikke nok. Portugal ville have noget langt mere profitabelt, sukker. Og Brasilien havde præcis det, de havde brug for. Plantager begyndte at dukke op langs kysten. Store sukkerrørsmarker bredte sig hurtigt. Et nyt økonomisk system var ved at blive født. Men der var et problem for kolonisterne. At plante, høste og producere sukker krævede hårdt arbejde. Meget arbejde. Først forsøgte de at gøre oprindelige folk til slaver. Mange gjorde modstand, flygtede eller døde af sygdomme, som europæerne bragte med sig. Så fandt Portugal et grusom og ekstremt profitabel løsning. At se mod den anden side af Atlanterhavet. Skibe begyndte at ankomme fyldte af mennesker, bortført fra Afrika. Mænd, kvinder og børn gjort til menneskelige handelsvarer. Sådan begyndte et af de mest brutale systemer i Brasiliens historie. Slaveskibe krydsede Atlanterhavet med lænkede mennesker, der skulle arbejde på plantagerne. Rejsen var et mejeri. Måneder i trange lastrum, uden luft, uden plads, uden værdighed. Mange døde, før de overhovedet nåede kontinentet. De, der overlevede, mødte en anden grusom virkelighed. Endeløse arbejdsdage på sukkermarkerne, voldelige straffe og næsten ingen chance for frihed. Men ikke alle accepterede den skæbne. Mange valgte at flygte til skove, bjerge og områder, hvor kolonisterne havde svært ved at nå frem. Så begyndte modstandsfællesskaber at opstå, kendt som quilombos, steder hvor undvigende mennesker forsøgte at genopbygge deres frihed. Det største af dem opstod mellem bjergene i Alagoas og Pernambuco, et område, der i årevis udfordrede den koloniale magt. Dette sted blev kendt som Quilombo dos Palmares. Det var ikke bare et skjulte sted. Det var et helt samfund bygget uden for kolonial kontrol. Palmares kom til at huse tusindvis af mennesker. Bønder, krigere, hele familier, der levede i et frit område midt i det koloniale Brasilien. Blandt de vigtigste navne i denne historie var Dandara, krigere, strateg og leder, som deltog aktivt i forsvaret af Palmares. Dandara kæmpede i slagene, organiserede strategier og hjalp med at holde Quilomboet i gang. Men mærkeligt nok blev hun næsten glemt i mange bøger. Ved siden af Dandara blev et andet navn et symbol på modstand.
Zumbo dos Palmares. Zumbi blev født i Palmares, blev fanget som barn og taget til en missionær. Men år senere lykkedes det ham at vende tilbage til sit land. Tilbage i Palmares blev Zumbi en af de vigtigste ledere i modstanden mod slaveriet. Under hans ledelse modstod Quilomboet flere koloniale angreb. Tropper blev sendt igen og igen for at ødelægge fællesskabet. For kolonisterne var Palmares et enormt problem. Et frit område beviste, at slaveriet ikke var så uundgåeligt, som de hævdede. I årtier gjorde Palmares modstand, men for den portugisiske krone var dette frie område en fornærmelse, som måtte forsvinde. Større og større militære ekspeditioner blev organiseret. Soldater, våben og strategier dedikeret til at ødelægge Palmares en gang for alle. I 1694, efter mange års angreb, blev Quilombo dos Palmares endelig invaderet og ødelagt af de koloniale styrker. Alligevel fortsatte Zumbi-modstanden. I endnu et år blev han ved med at kæmpe mod det system, der forsøgte at knuse hans samfund. I 1695 blev Zumbi fanget og dræbt. Hans hoved blev udstillet offentligt for at forsøge at bevise, at modstanden var slut. Men slaveriet fortsatte i Brasilien i næsten 200 år derefter. Den koloniale økonomi var fuldstændig afhængig af dette system. Sukker, guld, kaffe, produkter, der gjorde hele imperier rige, men bygget på tvangsarbejde fra millioner af mennesker. Med tiden begyndte oprør, international pres og abolitionistiske bevægelser at svække slaverisystemet. Så i 1888 skete der endelig noget historisk. Underskrivelsen af Lei Áurea. På papiret var slaveriet afskaffet i Brasilien, men der var en mærkelig detalje, som ingen tilsyneladende havde planlagt særlig godt. Millioner af mennesker blev befriet fra slaveriet, men uden jord, uden penge og uden nogen form for støtte til at genopbygge deres liv. Uden alternativer begyndte mange at bosætte sig i forladte områder tæt på byerne. Bakker, oversete grunde og glemte steder. Disse bosættelser voksede hurtigt. Midlertidige huse dukkede op, hvor ingen før havde ønsket at bo. Sådan opstod de første favelaer i Brasilien. Samfund skabt af mennesker, der var frie på papiret, men forladte i virkeligheden. Brasiliens historie begyndte ikke i 1500, og den sluttede heller ikke i 1888. Den bærer stadig præg af alt, der skete mellem disse to øjeblikke. Så til mig var det virkelig en opdagelse, eller gav man bare en version et andet navn? Hvis du vil fortsætte denne tidsrejse, så abonner på kanalen.